Hej, det er Lone fra Krogkunst. Vi er nået til maj i vores broderialon 2021, og overskriften for maj måned er tekstur eller 3D-effekt. Det jeg gerne vil vise her, det er forskellige teksturer og måder at applikere på, hvor måder vores system har for at sende applikationsfigurer videre, og måder, hvor vi faktisk også kan hente broderier fra, i hvert fald nogle af vores broderimaskiner. Jeg starter med at åbne et blankt canvas, og jeg siger ja til, at det er den ramme, der nu står her, fordi jeg har bestemt, eller den sidste ramme, jeg brugte, det var 26x20, så den passer. Er det nu ikke den ramme, så går I ind og finder rammen, enten her i Universal, og hvis ikke I kan finde den, så finder I jeres maskine og finder rammen her. Men jeg siger OK til 260x200 mm. Og så skal jeg have hentet mit basisbroderi. Så jeg går herop i indsats, og der skal jeg have fundet mit basisdesign. Husk, hvor I gemmer jeres ting. Et af de sværeste ting, det er at huske, det er at finde sine broderier igen. Punkt 1 af gode råd, det er, kald jeres broderier noget, som er nemt at huske, sådan så I kan søge efter det. Punkt 2, prøv at huske at gemme jeres jeres broderier steder, hvor I kan finde dem igen. My Sewnet Embroidery ligger selv en mappe inde under dokumenter. Er der en mappe, der hedder My Sewnet, og en mappe, der hedder My Designs. Her har jeg valgt at gemme mine broderier, men jeg har også en kopi af alle mine broderier et andet sted, sådan så hvis der nu skulle ske et eller andet med min computer på et eller andet tidspunkt ved en fejl, så har jeg en kopi i hvert fald en måned tilbage eller et eller andet, sådan så jeg er sikker på, at jeg har en kopi af alle mine broderier et andet sted, sådan så jeg kan genskabe. Så jeg vælger her at klikke på design, basisdesign, fordi det er det, vi skal have ind og ligge bagerst og åbne. Så ligger mit basisdesign så fint ind her i min ramme. Så skal vi have nogle spændende og nogle sjove ting ind, og jeg synes, at vi skal starte med at skrive maj, så jeg går ind i bogstaver. Og nu var det her jo en teksturmåned eller en applikation 3D-måned, så jeg vælger at gå op i den øverste kategori heroppe, der hedder Applique. Og der er lidt af hvert at vælge imellem. Og jeg ved på forhånd cirka, at mine bogstaver skal være omkring 3 cm høje. Så nogle af de her, der allerede starter ved 55 mm, dem vil jeg vælge fra starten af, fordi det vil være for meget, jeg vil skulle ind og ændre på størrelsen til, at det vil blive, jeg tror, det vil blive pænt. Plus, at jeg jo for eksempel her kan se, at der er en ekstra applikationsdel inde, og hvis jeg først kører mit bogstav så langt ned som til 30 mm i højden, så vil de der små dele blive så små, at det vil blive noget klunk. Så jeg prøver lige at kigge, og så kan jeg så samtidig også sige, fordi det skal være så lille, så har jeg ikke lyst til, at det skal være en massiv applikation, der skal være. Og derfor så vælger jeg de her fra med det samme, for jeg synes måske, de vil være for massive til så lille et broderi. Og så har jeg sådan nogle lidt sjove broderier tilbage med nogle lidt fluffy kanter. Jeg kunne også godt have taget den der, men den synes jeg måske var lidt for funky. Så jeg har egentlig 3 tilbage, 4 tilbage, som jeg sådan lidt var inde og kigge lidt på. Det var den der, og det var den der, og den der over, og så den her nede. Og det var faktisk den her nede, jeg endte med at vælge. I kan jo vælge, hvilken en I synes er pæn, men det var den her nede, jeg valgte. Og så skriver jeg mig. Og jeg ved godt, den skal være mindre, men jeg vælger at lade den stå til mindste størrelse lige nu, og så trækker jeg den lidt mindre om lidt. Og så trykker jeg anvend,
Og så kom mit mig frem. Og jeg vil godt have det lidt mindre. Så jeg trækker i håndtaget herop, og så holder jeg min shift-tast nede for at holde proportionerne nogenlunde ens. Så jeg kører lige ned her. Sådan. 1, 2, 3. Det var vist ikke helt ved siden af. I højden. Og ja, jeg brugte bare gridlinjerne herinde bagved, som jeg har sat til 10 mm. Og det kan I gøre herinde ved at gå ind på vis. Vis, gitter og størrelse. Så skal jeg jo have noget fyld ind her. Og jeg starter med at gå ind i Super Designs. Og her har vi jo en masse forskellige valgmuligheder. Og en af dem, det er Applique. Og så klikker jeg herover. Og så har jeg rigtig mange forskellige applikationsbrutterier. Og de ser altså lidt underlige ud her. Den firkant herinde bagved bliver ikke broderet med. Jeg tror, det er noget, der er vist for at lade superdesignsene skille sig ud, sådan så at man kan se, at når der er den der firkant inde bagved, så er det altså et applikationsbrutteri. Ellers så kan jeg ikke lige se, hvorfor der skal ligge en firkant, den der firkant inde bagved. Jeg prøver lige at gå tilbage og så vise alle. Så kan I jo se, når vi ruller ned, så applikationsbrutterierne skiller sig tydeligt ud ved at have firkanten inde bagved, og jeg tror, det er derfor, de har valgt at lægge en firkant inde bagved. Men jeg ruller ned her imellem de her applikationer, og altså folk, der kender mig, de ved, at jeg elsker tulipaner. Så selvfølgelig skal der være en tulipan på her i maj måned, hvor de begynder at stå og blomstre ude i haven. Så jeg har valgt, jeg har markeret tulipanen her. Og igen, jeg lader den egentlig bare stå til default størrelse, altså den størrelse, den selv vælger. Og så rykker jeg lidt rundt på den senere. Og det er jo det gode ved de her super designs, at dem kan vi rykke rundt med næsten lige så tosset, vi har lyst til. Så længe vi bare husker, at de har grønne håndtag, så er det kun en tegning. Og så når det, vi gemmer broderiet, så bliver det lavet om til et broderi. Og først der bliver det stengsat, og først der begynder det at blive kritisk, når vi ændrer på størrelsen. Så jeg trykker anvend. Men okay, den her den var måske sådan lige stor nok. Så den trækker jeg lige lidt ned i, fordi jeg synes, den er sådan lige voldsom nok. Så jeg ændrer lige lidt på den, sådan, så jeg synes, den måske ser pæn ud. Det er vist ikke helt ved siden af her, i den, det jeg har oppe i mit hoved. Den her blomst, den her tulipan, den er broderet med satinsting. Hvis jeg højreklikker, så har jeg nogle muligheder her. Jeg har en stil, og jeg har en satin column. Hvis jeg går ind på den her stil, og så trykker jeg motiv bord 1, så får jeg knaphulsting i stedet for min satinsting. Helt automatisk. Hvis jeg trykker stil 2, så får jeg sådan nogle, jeg kalder dem kaktusting, men det er dem, der er brugt herover også. Sådan nogle pigge. Jeg kan også gå op på motivlinjen her, og så kan jeg ændre på det her i tilfældet kaktusting, og sætte et hvilket som helst andet sting ind. Jeg kan også gå tilbage. Jeg skal lige gå tilbage til satinstinget. Fordi hvis jeg nu går op i den her satin column heroppe, så har jeg to satin columns. Jeg har en herinde i stammen, og så har jeg en rundt om bladene. Og der har jeg mulighed for at ændre på dem. Så siger jeg OK. Og så prøver jeg lige at zoome ind, så kan I se, hvordan satinstinget herinde i min stængel, den blev ændret. Jeg prøver at højreklikke igen, og så trykker jeg satins column 2. Det bliver den rundt om bladene. Og nu er vi bare lige ude i et eksperiment. Den kan vi sætte sådan nogen der på, og så kan vi sige OK, og så kan I se, hvordan
min settingsting her blev ændret. Så vi har mange muligheder at lege med herinde. Jeg kører lige tilbage, fordi jeg havde faktisk bestemt mig for, at jeg her ville have knaphulsting, og det var jo den, der hed Stil Motiv Bord 1. Og så kan I se, at det kun er rundt om applikationen, at den bliver ændret og ikke ned igennem stænglen. Så vi har mange muligheder, og det er bare med at lege med dem og se, hvad vi kan få ud af dem. Så har jeg også forelsket mig lidt i den her gren herover, så den vil jeg også gerne have med, sådan for lige at få lidt struktur ind, og den er måske også rigelig stor, så den tager jeg også lige og gør et eller andet ved sådan, og den vil jeg gerne have til at sidde herude, så den roterer jeg lige lidt rundt på, og vi kan komme tilbage til den sådan lidt senere, og se, hvordan og hvorledes den passer, men jeg tror faktisk, den passer meget godt i størrelsen der. Og grunden til, at jeg lige lægger den der, det er, at jeg vil gerne have den til at ligge op af overgangen imellem min bord og mit midterfelt herinde, sådan så det lige ligesom ser ud, som om den kommer ud af borden, ud bag ved borden. Så den ligger lige så fint der. Så vil jeg gerne have tilført noget 3D-effekt. Og der har jeg lidt en idé om, hvad jeg vil, men for at finde ud af, hvad det er, jeg vil, så vil jeg gå ud i My Sewnet Embroidery Library. Og så skal jeg til at finde ud af, hvad det er, jeg vil finde. Og jeg kunne godt tænke mig en pop-up blomst. Så jeg går herover i søgetragten. Jeg ved simpelthen ikke, hvad man skal kalde den der andet end en tragt. Og her går jeg ned og leder i de forskellige teknikker, der er her. Og her har jeg en, der hedder Pop-up Embroideries. Det embroidery, det er et af de ord, der ikke er blevet oversat, men det kommer nok en gang. Pop-up broderier. Og så sætter jeg hak i den. Og så går jeg ned og trykker OK. Og så ser vi, hvad der sker. Så får jeg 75 broderier frem. Og det er forholdsvis overskueligt at rulle ned i, så jeg behøver ikke at indskrænke mine søgekriterier. Så jeg ruller ned, og her er de senest tilføjede broderier vil ligge øverst, hvis ikke vi har bestemt andet herude. Her kan man gå ind og ændre, men hvis ikke vi har bestemt andet, så ligger de senest tilføjede broderier øverst. Og det vil så sige, at de senest tilføjede broderier, det er de her små søde pop-up børnebroderier. Og dem ruller vi bare lige så stille ned igennem og trykker på pilen. Og nu begynder vi at nærme os noget. Det var de her blomster, jeg havde lidt i tankerne. Og så kommer vi ned til noget her, hvor vi har nogle forskellige. Jeg tror, at jeg gerne vil have en af de blomster her. Og jeg klikker lige på den for at se, hvad for en af blomsterne, der er mindst, eller hvad for en størrelse den har. Så jeg klikker lige på den her. Den er 65x65, og ja, det var lige præcis den der blomst, jeg havde i mine tanker for, hvad det var, jeg gerne ville lave. Men 65x65, det er nok lige stort nok, så jeg går lige tilbage og ser, om ikke jeg kan finde en, der er mindre. Det må være den der er mindre, hvis vi er heldige. Det var vi, 54x54. Så den der blomst vil jeg gerne have over. Og så var der hernede i bunden, er der faktisk på rigtig mange af de broderier, der ligger i library, er der blevet tilføjet syvejledninger. Og i det her tilfælde, der er det den booklet, altså det lille hæfte, der fulgte med selve broderikortet, da det blev udsendt i sin tid, der følger med. Og det er faktisk ret godt at blive klog på, lige at gå ind og se, hvad det er. Specielt for eksempel her, hvor det er en applikation, vi ikke helt ved, hvordan den skal, hvis vi ikke lige nødvendigvis ved, hvordan den skal broderes,
Så står her jo en helt masse om teknikkerne. Hvad gør man? Du skal starte med noget heavy water soluble, altså du skal starte med noget kraftigt vandopløseligt. Der er en forklaring på de forskellige teknikker, altså hvornår skal man gøre hvad i broderiet. Og hvis jeg så prøver at rulle ned, og nu er der lidt mange her, så jeg ruller lige ned til det broderi, jeg havde valgt at bruge. Det var her. Det var den, der hed 5E. Så står her, at der kommer først en stikning, og så skal jeg i stjernen. Betyder, at man skal placere obligationsstoffet imellem farve 1 og 2, eller søm 1 og 2. Så skal jeg sy søm 2, så skal jeg klippe væk, og så bliver der broderet fast, og så bliver der lavet en satin edge, altså en satinsting, som det sidste. Så på den måde her får jeg en forklaring på, hvordan det her broderi det skal syes. Og når det er sådan, at jeg så skal til at sy fast, jeg skal lige have fundet en blomsterknop derovre, så står der faktisk også her, at man syer først et placeringsting for at vise, hvor man skal placere sin blomsterknop, eller sin blomst, sin kroneblade. Og så lægger man designet ind, og så bliver designet syet fast herinde, så de kommer til at sidde fast. Så hvis man går ind og kigger i den booklet her, i det her tilfælde, så får man altså rigtig god hjælp til, hvordan man skal brodere, og en god vejledning til, hvordan man skal brodere lige præcis det broderi. Og de her vejledninger er kommet ind til flere og flere af broderierne herinde i My Sewnet Embroidery Library, og de vil komme ind til flere og flere løbende, og de vil blive lagt ind, hvis det er specialbroderier, til de nye broderier, der bliver lagt ind løbende. Men jeg skal jo sende det fra skyen og ned til min computer. Og jeg ved, at jeg skal have nogle flere broderier med mig. Så det nemmeste er, at jeg gemmer i min skymappe. Så jeg trykker på skyen her. Og så skal jeg lige vente lidt, og så bliver det mit broderi gemt i min skymappe. Og den er her ikke endnu. Vær lidt tålmodig. Den skal nok komme. Der går samtidig lige et øjeblik før, at broderiet så dukkede broderiet op. Så vær lidt tålmodig, der kan godt lige gå et øjeblik, før broderiet dukker op i jeres skymappe. Og som der står her, så skal ind den, der hedder My Sewnet Cloud mappen, og inde i den mappe bliver der automatisk oprettet en library mappe, den første gang I er inde og hente et broderi i library, og derefter vil alle broderier fra library blive lagt ned i den library mappe. For uskuelighedens skyld har jeg flyttet alle mine andre mapper op i den mappe, der ligger heroppe, for vi bedre kan overskue, hvad det er for nogle broderier, jeg henter i dag. Jeg skulle have en knop til at sy den her fast med, så jeg går tilbage. Og de ligger her, og der ligger lidt forskellige knopper. Alt, og ved I hvad, der kan I vælge den, I synes er pænest. Jeg valgte den her. Og den sender jeg også ud i skyen. Så går jeg tilbage i mit broderi her. Så skal jeg have fundet mit broderi, og det gør jeg igen ved at gå op i Insert. Og så har jeg fundet min mappe inde i min My Sewnet Cloud mappe og min Library mappe. Og der trykker jeg på begge broderierne og åbner dem. Så har jeg min blomst og jeg har min midte. Og den her blomst, den passer faktisk meget godt i størrelsen til det, jeg havde drømt om. Så den tror jeg ikke, jeg vil gøre noget som helst ved den, der er værd. Men den skal jo ligesom sidde på et eller andet. Og den skal jo have en stængel på. Den skal jo ikke bare ligge. Så jeg tror, at jeg går herop, og så vælger jeg egentlig den samme tulipan igen. Jeg står i Super Designs og vælger den samme tulipan igen. Og trykker anvend. Og så skal jeg have fjernet tulipanen. Hvis du sidder og arbejder med My Sewnet Embroidery Silver, så lægger du tulipanen ned, sådan her, og så lægger vi blomsten ovenpå, ved at lægge
træk den ned bagved. Sådan. Og når du så kommer til din broderimaskine, nu går jeg lige ned og markerer den her nede under, så broderer du først stænglen fast og bladet fast, og så springer du simpelthen over selve tulipanknoppen, tulipanblomsten, nede på din broderimaskine. Den skal ikke broderes. Så springer du de stæng over. Men sidder du i My Sonnet Embroidery Platinum, som jeg gør her, så skal I gå ind i Rediger. Og ja, det er vist okay, at jeg fixerer stængene her, altså sådan, så at jeg ikke kan gå ind og ændre på dem bagefter. Så jeg siger OK. Og så markerer jeg de stæng, jeg gerne vil beholde. Der er flere måder at gøre det her på. Jeg synes, den nemmeste måde er at markere eller afmarkere, fjerne de stæng, jeg gerne vil beholde. Så dem gør jeg ved at slette hakket herover. Så markerer jeg alle de stænger, der er tilbage. Og dem deleter jeg. Altså trykker på slet på tastaturet eller på slet heroppe. Så har jeg kun mine stæng tilbage. Mine grønne stæng tilbage. Og der går jeg tilbage på home. Så kan I se, så er selve tulipanblomsten forsvundet. For ligesom at gøre det lidt anderledes, så vælger jeg lige at trykke på min flip her. Sådan. Så vender den ikke samme retning som den her over. Det kan I jo gøre, som det passer jer. Og så flytter jeg den sådan hen i nærheden af blomsten. Og så kan jeg jo flytte lidt rundt på blomsten også. Sådan. Og så skal jeg jo have mit... den vigtigste del af det her, det er faktisk den her op. At den bliver flyttet på plads. Så den tager jeg og lægger ned her ovenpå, fordi det er jo den, der skal brodere blomsten fast. Sådan. En ting, jeg så fandt ud af, jeg har snydt lidt. Jeg har faktisk broderet min måneds broderi op, og det har jeg gjort, fordi de her forskellige teknikker var nye for mig, og jeg var ikke helt sikker på, at de virkede. Og I får også lige et billede af mit hjælpeark her til den her video. Fordi jeg har faktisk tænkt rigtig meget over, hvordan det her det nu skulle være. Og der er mange af de her teknikker, som jeg ikke lige har prøvet før, og slet ikke at blande dem sammen. Og da jeg broderede i går, jeg havde ikke tænkt over det, da jeg lavede mit eget broderi, så da jeg testbroderede i går, så blev den her knop faktisk syet først. Og så kan jeg jo ikke brodere min blomst eller mit blad bagefter, så det er faktisk lidt vigtigt, at den her knop kommer ned og ligge efter bladet. Så jeg skal lige have trykket mit blad ned her, og det er jo det, der er så nemt herinde i vores broderi, det er jo, at vi bare kan trække rundt i de forskellige broderidele herude. Det er tydeligt at se, hvad der bliver broderet i hvilken rækkefølge. Og et af de ting, som jeg blev opmærksom på i går, det var, at den her blomstercenter her, den skulle i hvert fald broderes efter, at bladet var broderet, fordi det var ikke nemt at brodere bladet oven på blomsten. Har du ikke library, så har du mulighed for, eller har du ikke en maskine med wifi connection. Det kommer lige om lidt. Så er vi blevet lovet, at vi kan købe broderier inde i library og brodere dem på maskiner, der ikke har en wifi forbindelse. Men indtil videre kan det ikke lade sig gøre. Så sidder du med en maskine, der ikke har en wifi forbindelse, har du ikke mulighed for at brodere broderierne fra library. Men i stedet for den her blomst, så kunne du have brugt den her daisy og skilt den ad, sådan så du broderede den her blomst, altså selve applikationen for sig, og så syede den fast herinde med cirklen til sidst. Det var en anden mulighed, hvis du ikke havde et library abonnement. Jeg kunne godt tænke mig lidt mere 3D-effekt, og i den forbindelse vil jeg gerne have en sommerfugl ind. Jeg kan godt tænke mig en lace sommerfugl, og den henter jeg også i library. Sommerfuglen ligger i... Lige præcis den sommerfugl her ligger, så vidt jeg husker, som bonusdesign til rigtig mange, eller som integreret design i de tidligere programmer. Så der vil I kunne gå ind og hente den her sommerfugl, hvis ikke I har adgang til... eller hvis ikke I bruger en wifi-maskine. Og den ligger også på broderikortet. Den hedder et eller andet med butterflies.
Så den ligger flere forskellige steder, hvor det er muligt at finde det her broderi, hvis ikke I har en wifi-maskine. Men som sagt, om forhåbentlig ikke ret lang tid, så er der mulighed for at købe enkelt broderier i MySonet Library, sådan så de kan bruges på maskiner, der ikke har wifi-adgang. Jeg skal bruge en sommerfugl, så jeg går igen op i trakten. Og så skal vi se her. Jeg vil gerne have det til at være et fritstående broderi. Og så går jeg herned og kigger, fordi der er faktisk en, der hedder sommerfugl. Så jeg har klikket af både heroppe for oven, og jeg har klikket af hernede for neden. Og så siger jeg OK. Og så får jeg 14 sommerfugle op. Det er jo lidt overskueligt. Og det der så egentlig bare var der, hvor jeg skal ind og vælge, det er, hvor stor den skal være. Så jeg klikker, og så ser jeg, hvor stor den her er. Den er 11 gange 11 cm, og det er i hvert fald for stort. Så går jeg baglæns, og de er enormt smukke, dem der, men det var ikke lige det, jeg havde i mine tanker. Den er også flot, den der. Ja, vi nærmer os, men den er nok stadigvæk lidt for stor. Hvor er vi den der? Den passer meget bedre i størrelsen. Så den vil jeg gerne have, og der står også, at det er en fritstående broderi hernede, men der er ikke kommet noget ind på den her, så jeg kan ikke være helt sikker på, at det er, men jeg skal nok lige vise, hvordan jeg så tester, om det reelt set er et fritstående broderi. Jeg gemmer den, og så går jeg tilbage. Og jeg går op i Insert, og så venter jeg lige på, at min sommerfugl kommer ned. Den kom der, og trykker på den og åbner. Sådan. For at være helt sikker på, at det her det nu er et fritstående broderi, så går jeg op i Player. Og så sætter jeg i gang i systemet med at spille, og så er jeg godt klar over, at den kommer til at ligge til sidst. Så det, vi trækker helt herhen til. Sådan, der kom min sommerfugl. Og det jeg kigger efter nu, det er det grid, der kommer frem her. Det ligner rigtig meget en undersyning til et læsbroderi. Og det kommer også til at ligge på den anden led. Og så pauser jeg den lige. De stænger, der ligger hernede, de indikerer for mig, at det her det er et læsbroderi, altså noget, der kan stå for sig selv. Jeg behøver ikke skal have stof under, og jeg behøver ikke at brodere det direkte ned på stof. Det her broderi, når det bliver broderet på vandopløseligt, og det vandopløselige flis bliver skyllet ud, så ligger der nogle undersyningsting hernede under, som gør, at min sommerfugl den ikke vil falde fra hinanden og blive til en stor gang tråd. Klud og mor ude i håndvasken, det vil rent faktisk forblive en sommerfugl. Så det er meget vigtigt, hvis I laver sådan et fritstående broderi, at I lige tjekker, hvis ikke I er fuldstændig sikre på broderiet. Og det var jeg ikke her, fordi det kan altså godt smutte en gang imellem. At I lige tjekker, og det kan I gøre simpelthen ved at trykke på Design Player, så kan I se, om der bliver lagt sådan en bund herinde, som kan stabilisere og holde styr på alle stingene, når de bliver broderet. Så det er jeg blevet forsikret om her, så den kan jeg sagtens bruge. Så den tror jeg, den skal ligge herop, og så bliver den lige roteret en omgang. Sådan. Og ingen forårsdag uden en sol. Og den sol, jeg har tænkt mig at lave, den er lidt anderledes. Det bliver en velour sol, det bliver en thread velvet sol, og den vil jeg faktisk hente i min broderimaskine.
På wifi-maskinerne har vi mulighed for at sende broderierne med flyveren fra maskinen og til vores program. Sidder du ikke med MySewNet Embroidery, men med Premiere Plus 2, har du også mulighed for at sende fra din symaskine til Premiere Plus 2 med flyveren. Du har mulighed for at gøre det for både Pfaff og Husqvarna Viking. Hvis det er sådan, at du vil sende til MySewNet Embroidery, er det vigtigt, at din symaskine eller din broderimaskine er logget på den samme MySewNet Embroidery konto som dit MySewNet, eller undskyld, så er det vigtigt, at din broderimaskine er logget på den samme MySewNet konto som dit MySewNet Embroidery, som du sidder med på computeren, er logget på. Den blomst, der kom ind på skærmen her, den kopierer jeg ved at trykke Ctrl-C, så ryger den herned, og så kan jeg godt lukke den her ned eller minimere den, og så kan jeg trykke Ctrl-V, så får jeg min sol ind. Jeg vil gerne have lidt flere solstråler, så jeg går ind og duplikerer den, højreklikker og duplikere, så har jeg to sole med to solstråler. Nu skal min sol jo ikke være lyserød. Jeg vil gerne have den her, den bliver dejlig, varm og gul. Og så kunne jeg faktisk godt tænke mig at lege en lille smule med farverne. For når vi nu har med sådan noget tråd velour at gøre, så bliver der jo skåret op her. Sådan så at trådene kommer til at blomstre. Og I kan se herude, jeg har faktisk en mørk farve under og en lys øverst. Så der ligger en pink, en mørk pink hernede, som vil blomstre op, når man skærer broderiet op. Og det kan faktisk få en sjov effekt, hvis det er sådan, man bytter rundt på de farver. Så jeg vælger på den her, der vil jeg gerne have den mørke gule eller orange i bunden. Så der vælger jeg en orange. Og siger OK. Og så vælger jeg en gul til ovenover. Og nu husker jeg, det var den der, og den der, jeg brugte. Og OK. På den her over, der bytter jeg om på farverne. Så der vil jeg gerne have den gule i bunden. Det var den der. Og den orange ovenpå. OK. På den måde får jeg et spil i min tråde, når de bliver skåret op og bliver til velure. Og så trækker jeg den her henover. Så de ligger næsten oven på hinanden, og så roterer jeg. Så jeg får nogle flere solstråler. Og det kan godt ske, at den her er ikke symmetrisk, så det kan godt ske, at I skal flytte lidt rundt på dem for at få det her til at passe, så det ser pænt ud. Men sådan cirka. Sådan der. Når jeg nu har fået min sol til at ligge, hvor den skal, så vil jeg gerne have, at den bliver sammen. Så hvis jeg begynder at flytte rundt på det her, så skal jeg ikke til at placere den igen. Så jeg holder Ctrl-tasten nede, og så markerer jeg mit andet solbroderi. Højreklikker. Og grupper. Så kan jeg nemlig flytte rundt på min sol, lige så tosset jeg vil. Hvis jeg vil gerne have antallet af farveskift ned, det er jo ikke så voldsomt her, men hvis jeg gerne vil gøre det lidt nemmere for mig selv, så går jeg lige ind og kombinerer de her to. Jeg trykker på kombinere og kombinerer valgte. Så får jeg et broderi ud af det. Nu er det ikke længere to broderidele, men nu er det et færdigt broderi. Nu kan jeg ikke skille det med mere, sådan lige i hvert fald. Og så trykker jeg farvesorter. Og så går broderiet ind og sorterer den ene af de orange farver. Den bliver simpelthen broderet på samme tid i begge mine soldele, mine blomsterdele. Så nu har jeg fået farvesorteret, og jeg kommer ned på tre farver. Den her blomst, den her trådbroderi ting,
Den ligger på rigtig, rigtig, rigtig mange broderimaskiner. Nogle broderimaskiner, som ikke har wifi, har mulighed for at overføre blomsten med USB-pen. Så der har I også mulighed for at gøre det. Nu er jeg ved at have de fleste af mine elementer i min maj måneds broderi klar. Så nu er jeg kommet til det punkt, hvor jeg gerne vil have noget baggrund ind. Og der har jeg også sådan været lidt ude på noget helt, jeg vil kalde det dyb grund, dybt vand. Fordi det er også noget, jeg ikke har gjort ret meget i, men jeg har faktisk tænkt mig, at det skulle være noget yarncouching eller garnbroderi. Så jeg har været tilbage i library, og så er jeg igen gået op i tranken. Garndekoration hernede, og så trykker jeg OK. Og så kommer der forskellige yarncouching eller garndekorationsbroderier frem. Og her er det igen lidt et spørgsmål om, at det må ikke tage overhånd. Og der er så mange smukke, smukke, smukke ting hernede. Nogle af dem er fritstående, som man kan brodere og sætte sammen til større ting. Det kunne være en. Man kunne faktisk brodere rigtig mange af dem og sy sammen og lave en top eller en cardigan til at have over. De her blade har jeg brugt til at sy på en uldvest på et tidspunkt. Der er mange, mange, mange smukke og meget apropos min forelskelse i tulipaner, så er der jo den her meget smukke tulipan. Og jeg har været inde og kigge, den var for stor. Jeg kunne simpelthen ikke få den med i det her, men den er alt for stor til det. Til den her måneds broderi, men den tror jeg, jeg er nødt til at skal lave på et tidspunkt. Den jeg var inde, og der er også nogle hernede, der er faktisk en kombination af garn, yarncouching, yarnbroderi og thread velvet, som vi også lige har snakket om, så der er mange flotte her. Men den jeg har valgt, det er den, der ligger herover. Den er let, og den fylder ikke så meget. Og så kan I se her, at her er teknikken, der ligger ikke nogen teknikmappe hernede, eller nogen teknikbog her, men her har man ind i broderiet skrevet, at man broderer først den første farve, og det er blomsterne, og så skal man sætte sin yarncouching fod på, sit garnbroderi fod på, og så skal man brodere den her ud. Og ja, man kan genkende garnbroderier ved, at de har sådan nogle zigzag sting. Det er sådan set dem, der gør, at et garnbroderi bliver genkendeligt. Det er de her zigzag sting. Men her står det altså i selve broderiteksten herude, hvornår man skal sætte sit yarncouching fod på, sin garnbroderi fod på. Jeg trykker på, at jeg gerne vil have den sendt op i min sky. Og så går jeg tilbage på mit broderi. Herover går jeg op i Insert. Og så venter jeg lige på, at mit broderi kommer ned fra skyen. Det kom der. Og åben. Hvis jeg holder musen hen over her, så kan jeg se, at det er nøjagtigt den samme grønne farve, der er i både blomsten og i selve garnbroderiet. Jeg kunne godt tænke mig, at jeg for det første gerne vil have mere end et broderi ind, men jeg kunne godt tænke mig at lege med de her blomster også. Så derfor så vælger jeg lige at skifte farve på blomsterne. Ikke nødvendigvis fordi man skal skifte farve, når man broderer, men simpelthen for, at jeg har mulighed for at designe med de her blomster og har nemmere mulighed for at separere dem fra hinanden og lege lidt mere med dem. Så jeg går over og giver dem her en ny farve. Sådan. Så skal vi lige have den her roteret lidt. Og det her har jeg tænkt som sådan noget, der skal ligge i baggrunden, så jeg skal nok flytte rundt på det herover, når jeg er færdig, men indtil videre ligger det altså lige her og bliver broderet hen over alt det andet. Så den ligger her
Og det kan man jo fifle med, som det nu passer en. Jeg kan se, at den gule farve, jeg lige valgte at give blomsten her, den kan I næsten ikke se på skærmen, så den giver altså lige en ny farve herovre. Og hvorfor ikke gør den lilla? Den kan I i hvert fald se. Og som sagt, det er fuldstændig ligegyldigt, hvad farve den her blomst den har. Det er simpelthen fordi, at jeg gerne vil bruge den til noget lige om lidt. At det gør det nemmere for mig, at den har en anden farve. Men nu har jeg sådan vist placeret den her, sådan der omkring, hvor jeg gerne vil have den. Jeg vil gerne have en mere, så jeg går herop og trykker duplikér. Jeg vil gerne have lidt mere fyld. Det vil jeg gerne have hernede i hjørnet. Den tror jeg, jeg skal have flippet lidt, så den får lige en omgang. Og så skal den måske lige drejes. Hov, den var deroppe, så skal den måske lige drejes lidt. Sådan. Og så er jeg faktisk ikke sikker på, at jeg nemlig her vil have blomsterne med. Sidder du med silver, så springer du bare blomsterne over, når det er sådan, at de skal broderes. Sidder du i platinum, så kan du gå op i rediger. Her kan du vælge og afmarkere. Hvis du går ind i rediger, så afmarkerer jeg den farve her, afmarkerer den farve, jeg gerne vil beholde. Og så trykker jeg markere alle sting, eller vælge alle sting. Så har jeg mine blomstersting markeret. Dem kan jeg nu flytte rundt med og fjerne væk fra, hvor de var. Jeg vil gerne have, at de her de ikke er en del af det broderi, fordi jeg kan godt sidde og flytte rundt på dem her, men i det øjeblik, jeg går tilbage på min homefane, så ligger de stadigvæk som en del af mit samlede broderi, og så kan jeg ikke flytte rundt på dem. Så det jeg gør, det er, at jeg trykker klip. Så forsvinder de fra mit broderi. De burde egentlig ligge hernede. Jeg ved, at de ligger her. Men så ligger de i min udklipsholder i stedet for. Så går jeg tilbage på homefanen. Så kan I se, nu er de her ikke mere. Så trykker jeg Ctrl-V. Så får jeg dem sat ind her. Så har jeg mine blomster stadigvæk og kan arbejde med. Og det gør vist ikke noget, hvis de ligger herovre i hjørnet. Og I skal stadigvæk forestille jer, at det her det er noget baggrundsbroderi, som ligger inde bagved, som jeg flytter ind bagved om lidt. Jeg ændrer lige en lille smule i størrelsen på dem. Sådan. Dem kunne jeg da godt bruge en mere af, så jeg trykker Ctrl-V igen. Så fik jeg en mere. For jeg vil egentlig godt have lidt her om bag ved solen også. Og der ligger de måske for tæt på hinanden, så der går jeg tilbage på redigere. Og så tager jeg min punktvælger, og så vil jeg godt lige have flyttet lidt rundt på den, der ligger hernede. Sådan, nu er den markeret. Hov, der var markeret hele vejen rundt. Den. Sådan, jeg var lige kommet til at tage det hjørne der med. Højre klikker, så kan jeg flytte på den her. Sådan, og så kan I se, når jeg nu ikke har klippet den her ud, hvad der så sker, når jeg går tilbage på min homefane. Så kan I se, at nu broderierne, de sidder stadigvæk sammen. De sidder bare i et andet forhold til hinanden. Så hvis ikke jeg havde klippet mit broderi fra hinanden hernede, så ville det her arbejde, så ville de have hængt sammen. Ikke at det gjorde noget, men det var bare noget, jeg skulle være opmærksom på. Så ligger den der vist også meget godt, og så mangler jeg lidt hernede, så jeg trykker Ctrl-V igen. Den drejer jeg lidt herover af, og så det er jo bare sådan lidt fiddly-foot. Hygge, arbejde og sidde og lege med det her. Sådan, og så kan jeg se, nu bliver der rigtig mange forskellige ting oven i hinanden heroppe ved mit M, så jeg vil faktisk gerne have den blomst her
have den helt væk, så jeg går tilbage på redigere og trykker igen på den her punktvælge, fordi så kan jeg markere rundt omkring min blomst. Det jeg bare skal være opmærksom på, det er, at jeg ikke har fat i noget hernede, og jeg skal også have den der trykket ud, så jeg har fat i det hele. Hvis jeg rammer bare en lille smule her, så vil det blive markeret med. Altså hvis min linje kommer bare en lille smule hernede, vil det blive markeret med, så det skal jeg være helt sikker på, at det ikke er med. Højreklikker, og så trykker jeg på enten delete på mit tastatur, eller på slet herop. Så har jeg kun de to blomster tilbage. Går tilbage på home. Og så ser det lidt mere overskueligt ud her. Jeg trækker den måske lige lidt mindre. Sådan. Nu er jeg faktisk ved at være der, hvor jeg gerne vil være. Så nu er det sidste, jeg har tilbage, det er at sortere i min rækkefølge. Og slet nogle ting. Men det kommer jeg lige tilbage til. Nu starter jeg lige med at skal have flyttet alle de her ting, som jeg gerne vil have til at ligge som en eller anden baggrund på mit broderi. Dem skal jeg have broderet først, så de ikke ligger oven på alt det andet, jeg broderer. Så jeg markerer lige herude de ting, jeg gerne vil have flyttet tilbage i broderiet, så de bliver broderet først. Så jeg holder shift-tasten nede, så har jeg markeret det hele. Og så kan jeg hernede vælge, om jeg vil at flytte rundt på tingene. Om jeg vil have det broderet sidst, eller broderet først. Og jeg vil jo egentlig gerne have det broderet næsten først. Jeg vil i hvert fald gerne have det broderet lige efter, jeg har broderet min ramme. Så jeg trykker lige her, sy først. Og så kan I se, nu ligger det her. Og så har jeg min ramme. Og så trækker jeg min ramme nu op øverst. Så er det den, der bliver broderet først. Og så bliver de andre hernede broderet lige efter. På den måde er det hurtigt lige at flytte tingene op. Jeg vidste det eneste, jeg skulle til at lægge forrest. Det var rammen. Den var nemmere at flytte end de her fem elementer. Så derfor flyttede jeg det hele op forrest, og så den der bagefter. Og en sidste ting, inden jeg begynder at slette noget, det er, at jeg skal jo huske, at jeg hernede i bunden skal have lagt min afslutning ind. Så jeg går igen op på Insert, og finder mit bagsidebroderi. Det var og så skal jeg have den roteret, og jeg bruger min 45 grader heroppe. Og jeg trækker lige ud og afmarkerer, fordi så kan jeg igen se, at jeg kan se, at mit hjørne ligger hernede, så jeg skal have den roteret en gang til. Og når jeg så afmarkerer, så kan jeg se mine hjørner til at hænge mit broderi op med. De er i toppen, hvor de skal være. Sådan, og så trykker jeg center i ramme. Så bliver den rykket ind på plads, hvor det skal være. Så er mit broderi færdigt, eller det vil sige, det er det jo ikke helt, fordi jeg havde jo nogle broderier, som skulle broderes som noget 3D-effekt, så dem skal jeg jo egentlig ikke have broderet med. Jeg har bare haft dem herinde på mit layout. Sådan så jeg kunne se, hvor de skulle være henne. Og det var jo min sommerfugl. Den skal jeg ikke have broderet. Og nu kan jeg komme ind og markere den. Så jeg går herover i min række. Og markerer den. Og den deleter jeg. Den skal jeg have broderet ved siden af. Og når så hele mit broderi er færdigt, så går jeg ind og frihåndsbroderer den her fast. Og her har jeg faktisk også lavet nogle små følehorn på den. Men sommerfuglen skal broderes for sig på vandopløseligt flis og tørres, så den her den deleter. Og så var der jo også blomsten. Den skal også broderes for sig, for at jeg får den her pop-up effekt. Og på den har jeg rent faktisk valgt at putte et lag Fabric Magic ind under, altså krympestof. Det er så lille en blomst, så det gør ikke noget. Det giver ikke ret meget effekt, men det giver alligevel en lille bitte effekt, at blomsten den giver sig lidt og får en lille smule struktur ved at få det her Fabric Magic ind under stoffet. Det er det, som når det er sådan, at det bliver dampet, så trækker det sig sammen
30%, så blomster kronbladene, de krøller en lille bitte smule. Så den skal jeg også have broderet, og det er vigtigt, at jeg har broderet den først, så når jeg når til at skal sy den fast, så har jeg min blomst færdig broderet og klar til at sy fast på mit broderi. Men indtil nu, eller indtil da, der skal den slettes, for den skal ikke broderes sammen med alt det andet her, så den deleter jeg også. Så ser mit færdige broderi lidt underligt ud, men sådan her ser mit færdige broderi altså ud, indtil det bliver broderet op. Og når det så bliver broderet i løbet af broderiet, så bliver min blomst sat ind her, og min sommerfugl bliver sat på herop til sidst. Her til sidst vil jeg vise jer nogle muligheder for at gemme eller eksportere skærfiler på applikationsdelene, eller et fif til, hvordan I kan printe jeres applikationsfiler ud, sådan så I kan klippe dem ud på forhånd, i stedet for at skal stå og klippe dem ud, når det er sådan, de først er blevet syet fast. Og det er specielt her ved knaphulstingene, kan det være svært at komme helt, helt tæt på, så man får knaphulstingene til at ligge på kanten af stoffet, at det måske kunne være en fordel. Jeg går over i filer, og så har vi fået en mulighed, der hedder eksportere applikationsfigurer. Den klikker jeg på, og så har vi forskellige valgmuligheder her. Vi har mulighed for at eksportere filen til en skæremaskine, hvis man har det. Vi kan også eksportere dem til cutboardnåle. Det bliver jeg nok ikke gøre med dem her, fordi de er simpelthen så små. Det tror jeg bliver noget trådfnider, noget frynsefnider. Vi kan udskrive skabelonerne, hvis jeg prøver at klikke hernede, og så trykker jeg på print setup og pdf. Og jeg trykker kun på pdf, fordi så kan jeg få det op på skærmen og vise jer, hvad det er, der sker. Og udskriv. OK. Her kan I se de forskellige applikationsdele, og I kan klippe den her ud, lægge oven på jeres stof, og så kan I simpelthen på forhånd klippe stoffet ud, sådan så det er lige til at placere efterhånden, som I kommer igennem forløbet med jeres applikationer. Det er selvfølgelig vigtigt, at når I printer den her ud, at den er i 100%. At der ikke er nogen forvrængning af jeres størrelse. Det her det er et alternativ til metoden, hvor det er så, der bliver syet en stikning rundt til at holde stoffet fast, og man så klipper rundt, imens det sidder i broderirammen. Om I vælger den ene eller den anden figur, eller den ene eller den anden måde, det er jo, hvad I synes er nemmest at gøre. Rigtig god fornøjelse med jeres maj måned. Jeg vil så gerne se, hvad det er, I broderer, så vil I lige ikke være søde og enten snabel af krogkunst på Instagram eller på Facebook, eller hashtag BAL2021, så kan jeg nemlig se, hvad det er, I laver. Rigtig god fornøjelse.